Nu er vi nået til det stadie, hvor vi har en samlet robot. Så det vil sige, at vi har hånden på her, som hænger fast i det yderste led af armen, som bliver styret af den bagerste aktuator her, ved at den hænger fast her. Så har vi den anden aktuator her, der sidder fast nede på den her metalklods her, så det vil sige, at den sidder fast på akslen også. Den har fast herinde, hvilket vil sige, at den inderste aktuator kan trække i det her stykke, hvilket får den til at vippe op og ned her. Og den bagerste aktuator kan trække i det her stykke, hvilket får armen til at vippe, det yderste led til at vippe. Så har vi de 3 servoer herude, og de er alle sammen forbundet ned til vores elektronikboard hernede, som bliver sat op som en side på skakrobotten. Så det vil sige, at det eneste vi mangler, det er lige at få forbundet de sidste ledninger, og så kan vi begynde at programmere det hele og sætte det sammen til en skakrobot, som kan begynde at rykke rundt på brikkerne.